Og den første sang, vi skal spille, den hedder The Difference. Og den her... Det er fint. Den er skrevet sammen med Juliane under nogle træer. En dejlig dag. Det var super hyggeligt. Og så har vi taget den med op i et øvelokale og fået et helt bane på. Det er super fedt. Så ja. Jeg skal lige sætte en guitar til. Liars. The difference between you and me.
Kennst du dann? Okay, det sidste nummer jeg har, det er et instrumentalt stykke, der hedder Another Perspective. Og jeg har fået lidt musikere med på det også. Christian Helmi på bass, og Tobias på trommer, og Allan på keys. Den næste band er Bark for Publicity. De er mega nice.